Ja, hej med jer. Jeg vil lige hjælpe til her med at læse og forstå teksten. Og jeg starter fra en ende af, og så siger jeg lidt om, hvad hvert afsnit handler om. Antje Trölsch, Berliner Repair-Cafés bietet kostenlose Hilfe. Antje Trölsch er så den, der har skrevet den her lille artikel om de her repair-cafés. Og her står Berliner Repair-Cafés tilbyder gratis hjælp. Og jeg fortsætter med at læse introduktionen. Der Text ist ein Artikel aus der lokalen Berliner Zeitung über das Konzept Repair-Cafés, von denen es in Berlin 12 gibt. Introduktionen handler altså om, at teksten er en artikel fra den lokale Berliner Zeitung om det koncept, der hedder Repair-Cafés, og af disse findes der altså 12 styks i Berlin. Neugierig betrachtet Achim Müller seinen aufgeschraubten Staubsauger. Warum funktioniert der Ein- und Ausschalter nicht? Ohne Anleitung hat er sich nicht alleine an die Reparatur des Staubsaugers gewagt. Nun sitzt er mit seinem defekten Gerät in einem Spandauer 5 Repair-Café. Godt. Nysgerrig kigger han på sin Achim Møller, det er vores person her, kigger på sin opskruede, eller sådan støvsuger, der er skruet op. Altså den er simpelthen åbnet, ikke? Hvorfor fungerer tænd- og sluk-knappen ikke uden anledning? Har han ikke helt alene fundet, eller tænkt over, eller overvejet at reparere sin egen støvsuger? Han sidder nu i et af de her Spandauer, det er et område i Berlin, 5 Repair-Cafés. Spandau 5, det er adressen, Repair-Café, det er jo det her reparationscaféer, og sidder der med sin ødelagte computer, eller ikke, støvsuger. Wegwerfen, denkst du, ist das Motto der Repair-Cafés, die sich seit 2009 weltweit etablieren. Ausgehend von den Niederlanden gibt es mittlerweile mehr als 600 Dependancen. 120 Cafés davon in Deutschland, 12 in Berlin. Das Konzept ist so einfach wie erfolgreich. Menschen bringen kaputte Gegenstände in die Cafés und reparieren sie dort gemeinsam mit ehrenamtlichen Helfern. Smid væk, synes du det, er mottoet af de her repair-cafés, som altså har etableret sig siden 2009 i hele verden. Udefra startede i Holland, og nu er der altså alt i alt 600 filialer, 120 caféer, alt i alt i Tyskland, og 12 i Berlin. Konceptet er så succesfuldt, ikke? Folk tager deres ødelagte ting med til caféen og får dem repareret sammen med de her hjælpere. Egal ob Kleidung, Möbel, elektrische Geräte oder Fahrräder, die Reparaturen sind kostenlos. Es gibt nur eine Voraussetzung. Die zu reparierenden Dinge müssen in die Cafés getragen werden können. Waschmaschinen und Autos gehören entsprechend nicht zum Programm. Es gibt auch keine Hausbesuche zum Abholen der defekten Gegenstände. Ligegyldigt om det er tøj, det er møbler eller elektriske apparater eller cykler, reparationen er gratis. Der er kun en forudsætning, det er selvfølgelig, at man skal kunne bære sine ting til og fra stedet, det vil sige sådan helt store ting som vaskemaskiner og biler, hører altså ikke til programmet, altså reparationsprogrammet. Der er ikke nogen husbesøg, og man kan ikke få afhentet og bragt ting, så sådan noget sådan ekstra er der ikke. Es geht um Hilfe zur Selbsthilfe, beschreibt Norbert Überfeld. Das Konzept kümmert sich im Auftrag der Klimawerkstatt um den reibungslosen Ablauf in den 2 Spandauer Repair-Cafés, die sich vor Anfragen kaum retten können. Pro Abend und Café kommen zwischen 20 und 60 Besucher mit ihren defekten Geräten. Am häufigsten werden kaputte 20 Mixer, Mikrowellen, DVD-Player und Lampen zum Reparieren gebracht. Det handler om hjælp til selvhjælp i virkeligheden, beskriver Norbert, som er... Altså han beskriver konceptet på den måde.
Han er den, som tager sig af, kan man sige, den daglige drift af en slags af det her klimaværksted i de 2 repair-cafés i Spandau. De kan næsten ikke redde sig selv, står der, fra altså opgaver, det vil sige, de har travlt. Hver aften eller pro abend kommer der mellem 20 og 60 besøgende med deres ødelagte ting, apparater. De fleste, det der hyppigst bliver fikset, det er mixer, altså blender, mikroovn og DVD-player, altså afspillere og lamper. Godt. Anden del af teksten, Nachhaltigkeit als Ziel, det vil sige bæredygtighed som mål i sig selv. In Angebrach von 70 Kilogramm Elektroschrott pro Person und ja, in der Bundesrepublik zielen die Cafés auf Gegenstrategien zu dem gewollten Verschleiß. So Tom Hansing, Mitarbeiter der Mitarbeiter der Koordinierungsstelle Repair Café Deutschland. Anstelle des immer mehr beim Kaufen und Wegwerfen fordert er ein Recht an Reparatur und Selbstständigkeit. Ihm geht es um bürgerschaftliches Engagement, den Druck von unten, der auf Politik, Handel und Industrie wirken soll. Altså, når man kigger på, at det er 17 kilo elektroskrot, altså elektroskrald, som hver person og hvert år bruger i Bundesrepublik Tyskland, kan man sige, at de her caféer på en eller anden måde er en modstrategi til det her store forbrug. Sådan siger Tom Hansing. Medarbejder er han af en koordineringsenhed for de her repair cafés i Tyskland. I stedet for det her altid mere, for eksempel ved at købe og smide væk, kræver han fordret en ret til, at man kan reparere sine ting, altså en ret til reparation og selvstændighed. Det handler hos ham om borgerlig engagement og druk for nogen betyder tryk nedefra, altså ligesom revolution, der kommer nedefra, forandring kommer nedefra, forandring kommer fra os selv, ikke? Og det er altså et tryk eller pres på politik, handel og industri. Nu det er anden sidste afsnit. Neben Nachhaltigkeit geht es auch um Gemeinschaft. Jeder ist als Besucher oder Helfer willkommen. Unsere Reparateure müssen keine Ingenieure sein, sie sollten Alltagskompetenz mitbringen. So Hansing. Jeder bringt das Wissen mit, das er hat. Je nach Größe der verschiedenen Cafés arbeiten dort zwischen 2 und 50 Reparateure. Die Besucher werden um Spenden gebeten, entweder Geldspenden für ein neues Werkzeug oder Kaffee und Kuchen als Sachspenden für ein wohnliches Ambiente beim gemeinsamen arbejden. Ved siden af det her bæredygtighed går det i det hele taget, altså handler det i det hele taget også om fællesskab. Hver der besøger stedet, altså hver besøger eller hjælper er velkommen. Vores reparationsfolk behøver ikke at være ingeniører, de skal bare have en eller anden form for hverdagskompetence. Det vil sige, at de skal måske være en lille smule gode til sådan noget teknik. Sådan siger Hansing. Hver mand tager sin egen viden med, som han nu engang har. Alt efter hvilken størrelse caféerne har, så kan man godt have alt mellem 2 til 50 reparatører ansat, eller ikke ansat, i hvert fald ansat som hjælpere, ikke? Og de besøgende bliver bedt om at spenden, det vil sige at komme med bidrag. Altså enten ved at bidrage med penge, eller også bidrage med, så man kan købe noget værktøj, specialværktøj, eller også med kaffe og kage. Således at man ligesom kan have det hyggeligt, mens man reparerer og arbejder sammen. Sidste 3 linjer. 50-80% der kaputten Gegenständen können wieder intakt mit nach Hause gekommen werden. Auch Achim Müller hat einen erfolgreichen Abend. Der Schalter ist intakt,
Das Gebläse brummt und der Staubsauger funktioniert wieder. 50-80% af de her ødelagte ting bliver fikset, bliver igen intakte og kan tages med hjem. Også Achim Møller, ham vi hørte om i starten, har en succesfuld aften. Hans kontakt til støvsugeren er intakt, og den blæser og brummer igen, støvsugeren. Og den fungerer igen, funktioniert wieder. Jeg håber, det hjalp, men når man læser, så husk, at jeg har smækket en masse gloser på her, så giv det et skud selv også.